Inger Nygaard Kod. Jeg har sat dig stævne her på Randers Bibliotek for at snakke om en stor forfatter fra Randers, som jeg personligt ikke kendte, men som har et stort år i 2020 lige nu. Og det er jo Karin Michaëlis, som har været dækket i alle mulige medier. Og også her på Randers Bibliotek faktisk, man kan jo komme, det ved jeg ikke, om man kan nå. Der er læsekreds i gang. Ja, der er læsekreds i gang nu, og man kan faktisk stadigvæk gå ind og se det afsnit af Mikk Øgendahl og de store forfattere, som foregår her på Randers Bibliotek inde på DR.dk. Så altså, der har været, det er ligesom det, der startede det, og nu eksploderer det så med teaterforestilling og læsekredse, og hendes byste bliver offentliggjort. Og ja, der sker rigtig meget omkring Karin Michaëlis, og det er bare så fortjent, fordi du er jo ikke den eneste, der ikke ved, hvem hun er. Altså, jeg er kendt med i dansk fra universitetet, og jeg har aldrig nogensinde stødt på hende. Altså, før jeg blev voksen og blev ansat her, og nogen ligesom gjorde mig opmærksom på, jamen, vi har noget, der hedder en Karin Michaëlis pris, hvor vi uddeler penge til en forfatter hvert år. Og jeg var sådan lidt, hvem er Karin Michaëlis? Og det måtte jeg så til at sætte mig ind i. Og da jeg først blev sat ind i det, så var jeg sådan lidt, hvordan kunne hun blive glemt? Det er fuldstændig vanvittigt. Altså, hun har været internationalt anerkendt. Hun har haft kæmpe oplagstal. Hun har hendes bøger har været forlæg for film med Asta Nielsen i hovedrollen. Og hun har solgt millioner af bøger. Og mange lande har haft hende som foredragsholder. Og sådan noget. Det er simpelthen så vildt, at hun er blevet glemt. Nej, og så jeg kunne læse mig til, at hun skrev nogle bøger om en pige, der hed Bibi, som rejste rundt i Europa, som inspirerede Astrid Lindgren til at skrive Pippi Langstrømpe. Hun har det også bare på det humanitære område gjort det. Lavet sin egen flygtningelejr, både her i Danmark, hjulpet helt vildt i Østrig og Tyskland. Og, men det er så faktisk en af sagerne, der måske kan være grunden til, at hun blev glemt. Det var, at hun gik simpelthen direkte op imod Hitler, og simpelthen talte ham midt imod, sådan at Himmler, selveste Himmler, har skrevet sådan en bandbulle på hendes bøger, hvordan de skulle trækkes tilbage, og hvorfor at de var forbudt. Og der blev hun nødt til at flygte til USA og boede i USA i 7 år under og efter krigen. Og det gjorde jo, at markedet bare styrtdykkede. Så selvfølgelig har det også været en medvirkende årsag til det. Det er jo klart, men alligevel i Danmark, hvor man bryster sig meget af modstandsindkæmperne. Ja, lige præcis. Så burde man næsten have sat hende op på en piedestal. For hun sagde faktisk, at lige præcis det Himmler havde skrevet omkring, hvorfor man ikke skulle læse hende, det var blandt andet, fordi hun var jødevenlig, og det var blandt andet, fordi hun var pacifistisk og gik ind for fred, og det var desuden også, fordi hun skrev om ægteskabet på en måde, som fremmede ligestilling og kvindefrigørelse. Og da hun selv læste det, så sagde hun bagefter, at alle de ting, han har skrevet, det er faktisk en hyldest til mit forfatterskab. Ja. Altså, fordi det, han klandrede hende for, var så fine ting. Og det var lige præcis det, hun egentlig gerne ville. Så lige præcis derfor tænker jeg bare sådan, jamen, hun burde bare blive promoveret, og det gør vi jo så heldigvis nu, men jeg vil ønske, at hun selv havde været med til at opleve det, fordi hun var faktisk selv godt lidt klar over det. Jeg har lige læst hendes breve til Peter Nansen, som var hendes forlægger på Gyldendal. Ham skriver hun med, indtil han dør i 1918, mener jeg det er. Hun lever selv indtil 1950, så det er selvfølgelig ikke hele hendes liv. Og der skriver hun selv, at jamen, det er ligesom om Danmark ikke altid er parat til det. Altså, hun var mere kendt i udlandet, også i de perioder. Og for eksempel Randers Amtsavis tordner hun rigtig meget imod, for hun synes ikke, hendes hjemby giver hende credit nok. Så på den måde så har der allerede ligget kimen til det der. Det er ikke sådan, at hun bare var super berømt i Danmark. Jo, det var hun, men hun havde hun i hvert fald ønsket sig at få en større anerkendelse, sådan kan man sige det, end hun fik i sin samtid også. Jamen lad os snakke lidt om hendes samtid. Altså, hun bliver født i 1872, som jeg husker det, i Randers. Ja. Og hvad er det for et Randers, hun bliver født i? Jamen, hun bliver født op, man kan faktisk stadigvæk se op på en adresse, der hedder Møllestræde, der ligger lige over for Stefansens Hotel, sådan kan jeg bedst forklare det, fordi det er et meget undseligt byhus nu. Men der er faktisk en plade sat på huset, hvor der står, her boede Karin Michaëlis som barn. Hun vokser op i en familie, hvor faren og moren, de har ikke særlig mange penge, men alligevel så offrer de, at hun skal gå i en pigeskole, en privatskole. Og de fanger ret hurtigt, at hun er kvik. Hun kan læse og skrive, før hun kommer i skole, og hun har simpelthen sådan glædet sig til at komme i skole, men det bliver bare slet ikke det, hun havde ventet, fordi hun synes bare, at det at gå i skole, det er så kedeligt, og hun bliver allerede der beskrevet meget kreativ. Hun er også meget specielt barn. Hendes søskende, hun havde 2 almindelige søstre, og så havde hun en halvt bror, og hun er selv skildøjet. Så det her med, at hun har en bror, der halter, og hun selv er skildøjet, det gør, at hun ret hurtigt begynder at opfatte sig selv som værende en outsider og speciel og lidt underlig. Der bliver også råbt efter hende på gaden, skildøjet tøs og sådan noget, så hun lider under det her med at være speciel.
Men det er det, jeg synes, der er så fint i hendes forfatterskab, at det har hun allerede fanget som barn, de der helt fine nuancer af, fordi som voksen bliver hun sindssygt god til at beskrive den, der er udenfor, den, der er underlig, den, der ikke bliver set på med nok anerkendelse. Det er hun virkelig formidabel til, og det mener hun selv er startet der i barndommen. Hun har så også en lillebror, en efternøler, ham er der heller ikke noget med, men de er de der to lidt handicappede børn, som så kan føle sig udenfor. Ja. Faren, han er tit syg og kan dermed ikke passe sit arbejde altid, og det er heller ikke særlig vellønnet. Så moren, hun arbejder også, udover hun selvfølgelig er husmor, og hun binder blomster. Og det er så skægt at læse, hvordan Karin Michaelis, hun beskriver, at det her med at komme ud i de forskellige hjem og aflevere de buketter, det kan være til en begravelse, til et bryllup, at det er simpelthen ved at komme ud i de forskellige randrosianske hjem, at hun oplever både den store forarmethed i arbejderkvartererne, men så sandelig også forskellen på folk, at der var meget rige købmænd og meget rige produktive fra handskefabrikken osv., altså et rigtig fint borgerskab og så virkelig en pøbel. Så forskellen i samfundet oplever hun rigtig stort. Ja. Og hun oplever også det her med, nej, hvor er der mange elendige ægteskaber, og de der utroligt dårlige ægteskaber, hvor folk de lever som hund og kat, dem kan hun trække på hele resten af sit forfatterskab. Hun behøvede sådan set ikke have været i andre byer, beskriver hun, end Randers, fordi hun kan sagtens fra provinsbyens brolagte middelalderby, der kan hun sagtens kigge ud og så simpelthen have persongalleriet for de næste mange, mange romaner. Så det bruger hun sit liv i Randers til. Hvad var hendes forældres... Fordi hendes egen baggrund var vel så ikke så tumultuøs? Nej, altså det pudsige er, hun beskriver jo meget det her med, at hun har set så mange dårlige ægteskaber. Men pudsigt nok, så kan jeg i hvert fald ikke, jeg har ikke noget belæg for, at hendes egen forældres også har været sådan. For det første, så lever de sammen rigtig længe. Det er der selvfølgelig mange, der gjorde. Men for det andet, så beskriver hun netop det her med, at hun er så ked af, at hun ikke selv kunne formå kærligheden efter deres guldbryllup. Og det må jo være, fordi hun så synes, at det er fint, at de har formået at skal have guldbryllup sammen på en god vis, går jeg ud fra. Så er der også andre to vigtige ting. For det første netop det her med forskellen på rig og fattig, at det går hun rigtig meget op i. Allerede som barn, der hvor hun bor nede i Møllestræde, der kan man kigge direkte over på det lille fængsel af resten, der stadigvæk ligger i Randers. Og der tænker hun bare, når hun bliver voksen, så skal der ikke være nogen, der sidder i fængsel, fordi hun mener, at der er ikke nogen grund til at putte folk i fængsel, for behandlede man dem godt, så vil de ikke gøre noget kriminelt. Og det bliver sådan en typisk ting for hende, altså også som ældre, der hjælper hun faktisk helt ned på privat niveau. Fanger, som hun vælger at tage til Turø og give alt, hvad hun vil, alt hvad hun har. Og så viser hun bagefter, se, han kom ikke ud i kriminalitet efter, at jeg har opført mig ordentligt over for ham som et medmenneske. Hun går også der, at hun går på kirkegården, og så tager hun blomster fra de riges grav og lægger over på dem, der slet ikke har nogen blomster. Og der laver hun sådan et moralsk kodeks, der hedder, det at tage fra dem, der har så meget, og give til dem, der ingen har, det er ikke at stjæle, det er at dele. Og det bliver også typisk for hende, at hun så senere hen ikke, og godt for det der, ender med at gå og give andres ting ud, så giver hun simpelthen så meget af sig selv, at til trods for, at hun sælger utrolig godt, så er hun næsten altid på spanden økonomisk, fordi hun simpelthen betaler til så mange mennesker. Altså, der er historier om, at hun giver sådan, hvad der i nutidspenge vil svare til 10.000 til en hjemløs, og hun bare åbner sit hjem og bare kommer og spiser, bare kommer og lever, bare kommer hele tiden. Hendes mænd og eksmænd, dem betaler hun også bare for i et væk. Fuldstændig fremmede flygtninge og sådan noget, så det starter allerede i barndommen, det der enorme sociale gen med at betale. Ja, sådan en stor retfærdighed. Ja, også, at lige præcis. Og på det tidspunkt her i lige omkring år 1900, der er Randers også den by ud over København, der har den største jødiske menighed i hele Danmark. Og det her med at få et stort kendskab til jøder og have mange jødiske venner og veninder, det gør jo også, at når vi senere kommer op i mellemkrigsårene og ikke mindst krigsårene, hun er fuldstændig uforstående over for, hvordan man kan have et had mod jøderne, fordi hun har netop oplevet, at de er meget driftige, venlige, søde og rare, og har sådan et, tager jøderne ud af Randers, og hvad er det så for en by? Det skete jo så desværre, fordi jo selvfølgelig har vi nogle jøder tilbage, men altså, der var jo virkelig et jødisk leben her i den her by, og det er jo helt mærkeligt at forestille sig nu, at, at det var en stor minoritet i byen. Ja. Jeg synes, det er sjovt, hvor meget jo mere jeg sådan læser og hører om hende, at der er jo rigtig mange ting i hendes liv og samtid, der trækker trådet altså, direkte ind i ting, der er temaer nu. Rigtig meget. Og sådan vil det også være, hvis man læser nogle af hendes bøger. Der har jeg for eksempel lige siddet og læst faktisk den, hun bliver berømt for, Barnet, der kommer i 1902. Det er godt nok ikke den første bog, hun skriver, men det er der, hun får sit gennembrud.
Og den har jeg lige læst med en læsekreds, og der talte vi simpelthen så meget om, hvordan den egentlig minder om Sara Omar nu. Ja. Altså det her med kvindefrigørelse, det her med, at når kvinder, de simpelthen, hvad skal man sige, skal ofre sig. Det er sådan et tema, hun bygger rigtig meget op, også i en bog, der hedder Lillemor. Der er det endnu kraftigere med faktisk et tvangsægteskab, men som foregår her i Danmark. Og det her med at blive giftet bort og leve forhutlet og sådan noget. Altså, hun har taget nogle enorme kampe på kvindesagsfronten, som faktisk også kan være en af årsagerne til, at hun er glemt. Fordi der var jo rigtig mange, der sagde, at det er bare sådan noget kvindelitteratur. Og hvor er det bare trist, at halvdelen af jordens befolkning, det bare kan blive skilt fra, hvor vi siger, snakker ikke om mandelitteratur. Der taler vi bare om litteratur. Ja, ja. Altså du og jeg kan sagtens læse Lykke Per, og så kan vi identificere os med det menneske, han er. Men hvor det er en kvindelig hovedperson, så kan man åbenbart ikke identificere sig med hende. Mm. Og det er simpelthen så vildt, og det er faktisk stadigvæk rigtig meget fremme. Der er en norsk forsker, Helene Uri, som lige har skrevet en bog om, hvem siger hvad, som stadigvæk påpeger, at i 2019-20, der er det stadigvæk mænd, der taler mest, både på film og litteraturen. Hvis man skal skrive et hit, så skal man skrive med en mandlig hovedperson selv. J.K. Rowling vælger jo at kalde sig det, for ikke at fremstå som en kvinde, og hun vælger også at have Harry Potter som sin hovedperson, og så godt nok Hermione som et kæmpestort kvindeligt sidekick, men fordi hun vidste godt, at hvis jeg vælger kvinden som hovedperson, så er det ikke sikkert, at det her det bliver så stort et hit. Mm. Det er jo super skræmmende så lang tid efter Karin Michaelis, at vi stadigvæk ikke tør gå massivt med den kvindelige hovedrolleindehaver, som hun jo virkelig gjorde. Fordi nej, hun har kvindelige hovedrolleindehaver, som kan røre os den dag i dag. Altså, man kan sidde og læse noget, hvor man tænker, selvfølgelig er det skrevet i et gammeldags sprog, fordi det er over 100 år gammel, men samtidig må man også bare sige, de emner, de temaer, hun berører, det er så almenmenneskeligt og så universelt, at man sidder og tænker, hold det op, noget om kærlighed, noget om sorg, afmagt, seksualitet, det er det samme nu. Ja. Det er super, super spændende, synes jeg. Har du nogen idé om, hvad det er, der sker, når der bliver skrevet om kvinder? Fordi at det virker jo, altså dels er der noget med, at kvinder er lidt lettere ved at blive glemt af en eller anden grund. Men det er også som om, at hvis man vælger at skrive med en kvindelig hovedkarakter, at så er det et statement på en eller anden måde. Og det behøver det jo ikke at være. Overhovedet ikke. Det kan godt være, at det bare er en historie, der tilfældigvis handler om en pige, eller tilfældigvis handler om en kvinde. Jeg tror så faktisk, at lige præcis her i 2020, der er det jo året, hvor det vender. Fordi for første gang har der været på bestsellerlisten, de 10 mest solgte bøger i Danmark, det var skrevet af 10 kvindelige forfattere, og det er så vidt, jeg ved, aldrig sket før. Det blev i hvert fald hypet rigtig meget. Og netop det her med, at der er jo faktisk flest kvinder, der læser. Den største læserskare er kvindelig. Nu i hvert fald. Ja. Så selvfølgelig ville det være vildt mærkeligt, hvis vi ikke kan få spejlet vores hverdag. Ja. Lidt ligesom, at jeg faktisk selv ender med nogle gange at være rigtig træt af, at når man ender at se en film, så er der altid sådan 6 mænd på plakaten, står der en kvinde bagved. Det er helt uhyre sjældent, at man oplever 6 kvinder. Så er det sådan et eller andet mødergruppen, og så bliver det netop til en sag, at det her det er en særlig kvindefilm, hvor det der helt normale spil, hvad skal man sige, spillefilm, særlig actionfilm, altid sådan 5-6 fyre, det er sådan den normale film. Ja. Og det synes jeg er meget tankevækkende, og jeg tror, det er fordi, vi lige i de her år begynder at bemærke, hey, vi gider faktisk ikke kaldes som noget specielt. Vi vil egentlig bare gerne ind og se en film, som handler om et spændende liv. Og om det så er, at jeg kan altså sagtens tage ind og se Klovn, men jeg kan også tage ind og se Ditte og Louise. Altså, jeg vil gerne have lov til, at begge dele er der. Ja. Og det var hun jo netop også altså, fortaler for, i og med hun så skrev så mange om så mange kvinder og fik dem på banen, ikke også? Ja. Kan vi ikke snakke lidt om de temaer, der er i hendes bøger? Jo, det kan du tro. Ja. Altså for det første, så må man sige, at dengang barnet kommer, som sådan bliver det største, store, hendes første store hit, der er det helt særegne ved den, det er, at hun skriver i en dagbogsgenre, og det bliver kendetegnende for hende. Hun er sindssygt dygtig til at skrive i dagbogsgenren. Ja. Barnet handler bare lige kort fortalt om, at der er et barn, en teenager, der dør. Det gør hun allerførst i bogen. Og så finder moren hendes dagbøger og breve. Så den største del af bogen er sådan set den afdøde piges dagbog. Mm. Og i den her dagbog finder moren ud af, hold nu op, den her pige, hun har vidst langt mere om vores elendige ægteskab, end vi har troet. De har gået og spillet skuespil, faren og hende, fordi hun var syg, men hun har bare gennemskuet dem. Og det, der er så unikt ved dagbogsgenren, det er jo, at du får lov til at komme helt tæt på hovedpersonen, helt ind i deres inderste følelser. Ja. Og der er hun sindssygt god til at give stemme til sådan en art stream of consciousness, hvor man bare følger den her persons tanker. Mm. Og så ikke nok med, at det er persons tanker, så det der med at give barnet en stemme, det er hun mega god til. At man lige pludselig sådan næsten kan tage sig selv i, gud ja, det var egentlig sådan, man tænkte, da man var barn. Ja. Sådan meget associativt
Og sådan, hvis moren havde sagt det, og man ikke rigtig troede på det, så spurgte man en anden. Og det der med at prøve at stykke nogle historier sammen, hvad ens veninder havde fortalt en. Ja. Og så lige pludselig, ah, der er et eller andet her, der ikke passer. Det er hun vildt god til. Og det gør hun så også senere i sine øvrige bøger. Også dem, der bliver meget store, det er også sådan nogle bøger, hvor det netop er rigtig meget dagbog eller breve. Og ved kraft af det kommer du endnu tættere på hovedpersonen, men samtidig er det også et, sådan et spøjst litterært træk. Hun kalder faktisk sig selv for Lille Løgnerske. Og det er jo det, der kan komme frem, når man skriver bøger, eller undskyld, når man skriver i sin dagbog, og når man skriver breve, fordi du får jo så til gengæld ikke nogen alvidende fortæller. Nej, for der er ikke nogen. Der får du virkelig kun den person, der er allermest følelsesmæssigt involveret i sagens udlægning af verden. Og nogle gange gad man godt at have modbrevet, fordi man sådan tænker, ja, ja, men det her, det er jo din mening. Mm. Det er der så faktisk også nogle af hendes bøger, hvor hun formår blandt andet en fantastisk roman, der hedder Syv Søstre Sad, hvor hun over 30 år følger syv søstre, der skriver breve til hinanden, og hun skriver vel at mærke med hver deres brev. Tone, det er jo ret fantastisk, at okay, nu er det hende, der skriver med de mange udråbstegn, og nu er det hende, der skriver. Der svarer de jo også hinanden på nogle af brevene, og der kommer man netop til at se, okay, man ser jo virkelig virkeligheden fra så mange forskellige vinkler, og du kan sidde og holde på hemmeligheder på forskellige måder og sådan noget. Ja. Så på den måde er hun sindssygt god til at afdække hemmeligheder, lave noget sådan meget skæbnesvangert. Der er rigtig mange af hendes bøger, synes jeg, hvor man sidder og læser allerede på side 30, der fornemmer du bare, det her, det er ikke godt. Der er et eller andet her, som kommer til at skure, og det er typisk et eller andet overraskelsesmoment. Der er blevet sendt et brev til dig om et eller andet helt vildt, og det er sådan et klassisk træk for hende, at man så sådan i løbet af bogen finder ud af, shit mand, det er det her fatale, der er sket for den her person. Ja, det er sådan noget, det bedste og værste at læse, synes jeg, når man åbner en bog, og man har en fornemmelse af, noget kommer til at gå galt, og så kan man ellers bare bruge 300 sider på at finde det. Ja, det er bare det, der gik galt. Så har hun også været rigtig, rigtig god til, og det kan godt være lidt komisk nu, men hun har været rigtig god til at tage nogle emner op, som provokerede i samtiden. Mm. Altså hun har virkelig været forud for sin tid. Hun skriver en bog i 1910, der hedder, Den farlige alder, som handler om kvinders overgangsalder. Mm. Og på det her tidspunkt, der vidste man ikke noget om overgangsalder, man havde ikke skrevet noget om den. Og det, at hun tillader sig at begynde at skrive, at det er faktisk rigtig svært for mange kvinder at være i overgangsalderen. Og hun beskriver i sin foredrag, at det, man bør gøre, det er, at man bør behandle en kvinde, der er i overgangsalderen, med omsorg, frem for bare at kalde hende hysterisk. Faktisk bør hun behandles, som hvis en mand har været til tandlægen, og det har folk jo så grinet rigtig meget af, fordi mænd, de kunne jo pyldre os voldsomt om. Men kvinder fik jo bare at vide, at de var hysteriske, og fik måske endda fjernet deres underliv, og sådan, altså, der skete jo virkelig frygtelige ting på det her tidspunkt, hvis der var noget, man jo ikke vidste, hvad var hormonelt. I den her bog, der beskriver hun ikke alene det her med, at man mister sin glans som kvinde, når du ikke længere er frugtbar, når du ikke længere bliver kigget på af mændene. Det er faktisk også det, hun kommer ind på. Det er, hvad skal vi egentlig med alle de kvinder, som bliver enker for eksempel? Alle de kvinder, dem er der ikke så mange af, men det er primært enkerne, men så er det også de fraskilte eller de enlige. I det øjeblik, en kvinde ikke længere er ung, smuk og frugtbar, så hun faktisk ikke er værdi for vores samfund. Fordi en kvinde kun er en værdi, hvis hun bliver gift. Det er jo ganske noget, der er et tema rigtig mange steder. Jeg kommer til at tænke på filmbranchen, hvor at mange kvinder endelig har fået påpeget, at hey, altså det kan ikke passe. At jeg er 57, jeg kan faktisk godt selv. Ja. Nå, men altså, endnu, at lige så snart man er i nærheden af 40, så kan man kun være surmor. Ja, lige præcis. Eller bedstemor. Ja. Og spiller over for en mand, som er 10 år, men altså skal forestille at være en søn. Blandt andet i den stil. Det er fuldstændig rigtigt. Og altså, det er lige præcis de ting, hun går ind og påpeger, at en kvindes skønhed er ligesom det bedste, hun har. Mm. Det er den måde, hun kan gifte sig og dermed komme ind i en bedre familie. Hun kan faktisk løfte sig adskillige, det gør den kvinde i bogen, Den farlige alder, hun løfter sig sådan adskillige lysår fra det samfund, hun kom fra, så kan hun gifte sig ind i en fin familie, fordi hun er så smuk. Men okay, hvad så gør hun så, når skønheden falmer? Og hvad gør hun, hvis hun aldrig nogensinde har følt kærlighed for den her mand? Lige præcis hende her, hun vælger så faktisk at blive skilt. Og det er jo sådan helt uhørt, at en kvinde i 40'erne bliver skilt endda fra en mand med mange penge, og hun er til med forelsket i en anden, og Karin Michaelis viser, at kvinder netop i den farlige alder, der i 40'erne, kan have en meget varm seksualitet, og kan netop få sig sådan en anden ungdom rent seksuelt. Mm. Det var en skandale. Altså simpelthen, folk de rasede så meget imod hende, at der blev råbt og skræget, og selv Herman Bang, som hun var ven med, han tiede, og hun blev simpelthen så ked af, at kan folk da ikke skelne en person fra sit værk? Ja, her har jeg beskrevet noget rigtig vigtigt. Yeah. Men det viste sig så faktisk, at det vendte totalt, fordi det var lige præcis den bog og det her skandaleværk, der gjorde, at hun kom ud i Europa og begyndte at holde
ikke bare, det havde hun også gjort før foredrags, lige siden barnet, men det her, det væltede det. Altså, der kom flere tusind, og i nogle byer, der blev det forbudt at komme ind, hvis man var mand, men så klædte mændene sig ud i kvindetøj, for simpelthen at komme ind og se de her foredrag, fordi det, at en kvinde kunne stå og tale om, at kvinder havde en seksualitet op i 40'erne, det kunne man slet ikke fatte. Da den så bliver genudgivet, der skriver hun et faktisk ret vidunderligt forord om, at det er jo ikke mig, der har opfundet den farlige alder. Altså, det har jo dybest set været her siden Eva og Adam, og vores formødre har oplevet det. Det er bare mig, der prøver at sætte ord på det. Og jeg har oplevet, siden jeg nu udgiver næste oplæg her, at nu begynder man faktisk i biologiske kredse at forske i det selv inden for dybhavsfisk. At i dyreriget fandt man også ud af, at hey, der sker et eller andet, når man ikke længere er frugtbar. Og hvordan er det egentlig og sådan noget? Så hun har været enormt banebrydende. Så alene det værk, det burde simpelthen være et... Jamen, det burde være kanon i den danske litteratur, fordi da jeg læste, der var jeg selv 42. Og det er lige præcis den alder, Elsie Lindner, hun har. Og jeg var sådan fuldstændig... sad bare ringet til min mor og sagde, du skal læse det her og sådan noget. Og nu har jeg så talt med en kvinde, der kun er i begyndelsen af 20'erne. Hun er også fuldstændig vild med den farlige alder og siger også, at hun har haft fat på veninder. Og sådan, prøv lige at læse det her igennem. Fordi det siger så meget til en omkring, hvad det vil sige at være kvinde. Altså, jeg synes virkelig, det er et pletskud. Og så også det her med, at nu er der jo mega meget fokus på overgangsalderen. René Toft Simonsen skriver om, jeg er fucking hot, og der er den der klimaterie-sil og sådan noget. Der er faktisk flere bøger lige nu her inden for de sidste år til halvandet, der handler om overgangsalderen. Og alligevel så er det sådan ligesom om, det er noget ganske nyt. Eller, vi har jo ikke formået på de lidt over 100 år at faktisk sætte et ordentligt fokus på, hvor svært det her egentlig er. Fordi på et tidspunkt siger Karin Michaelis også, at man kunne da håbe på, at man kunne hjælpe dem med for eksempel medicin. Og det blev hun... Folk skreg og griner over det. Og nu, der kan du jo få hormonbehandling. Så altså på den måde, der tror jeg også, en af grundene til, at hun faktisk kunne blive glemt, det var faktisk, at folk de synes, det der, det var helt... Ja, hun sagde nogle skøre... Ja, helt langt ude. Hun var for eksempel også for, at man fik en skilsmisseforsikring. Hun synes, at det danske samfund skulle have en skilsmisseforsikring, sådan at hvis man nu ville skilles og ikke havde råd til at blive det, fordi det var jo desværre sådan, det var i mange tilfælde, at folk de blev i voldelige forhold, fordi de simpelthen ikke havde salg til et æg. Ja. Og hvor hun sagde, at der burde man simpelthen i det øjeblik, man indgår et ægteskab, så burde der være en forsikring, man indbetaler til, sådan at man altid kan komme ud af det med skindet på næsen, fordi der er ikke nogen, der er tjent med det her. Hun var faktisk også en af de første, der gik ind og beskrev, at der burde være delebørnsordning. Altså helt fantastisk. I barnet, der lader hun barnet udtale, at jeg er simpelthen så ked af det, når min mor og far de er sammen, men hvis jeg kunne have dem hver for sig, en dag hos far og en dag hos mor, så ville det være godt, fordi de er faktisk rigtig søde, men når de er sammen, så bliver jeg helt forfrossen indeni af den måde, som de er over for hinanden på. Så nogle af de der bare helt ned på citatniveau, der har hun lavet nogle citater, som er så skelsættende for, at hun har skrevet dem i 1902 i det her tilfælde. Ikke også? På den måde burde man læse hende nu med moderne briller og sådan kigge på, wow, hvor har hun været fremme i skoene med hensyn til at ture og foreslå noget helt radikalt, såsom skilsmisse og at børn kunne bo forskellige steder, og at kvinder rent faktisk skulle have medicinsk hjælp, når de var i overgangsalderen. Og det er også sådan helt basalt en forståelse af et barn, som er i stand til at have et indre følelse, som er værd at tale om, eller værd at tage hensyn til. Ja, i det hele taget, det har du fuldstændig ret i. Altså i det hele taget den der netop med fokus på barnet. Altså hvad det er ikke bare noget, du bare kan lade sidde over hjørnet, mens du tager på arbejde. Altså du bliver nødt til at tage vare på det. Og netop følelseslivet ved barnet. Også barnets, altså hun, pubertet børn er hun også meget inde på med hensyn til netop seksualiteten. Fordi hun var så vred over, at det blev fortiet. Hun beskriver selv, at da hun var 18 år, der vidste hun ikke, der skulle 2 kanariefugle, en af hvert køn, til at skabe et æg i reden. Og det er jo en meget fin billede på, hvor hun sagde, helt ærligt, 18 år gammel, og så ved jeg ikke sådan noget. Det var bare blevet fortiet fuldstændig, så hun havde lovet sig selv, at hun ville altid fortælle, hvordan det var fat. For som hun sagde, rigtig mange af de ægteskaber, der så blev indgået, det var stadigvæk sådan nogle familieægteskaber, selvom man formelt set i Danmark på det tidspunkt ikke sagde, at man havde arrangeret ægteskaber, så havde man det særligt blandt de fattige, fordi pigerne så blev ind i en eller anden familie. Og når de så ikke overhovedet vidste, hvad deres bryllupsnat indebar, så var det jo voldtægter. Og det beskriver hun simpelthen så fint i en bog, der hedder Lille Mor, uden på nogen måde egentlig at beskrive voldtægten. Så de ord, der er om hvad der skete, og den måde, som den her pige, hun stort set ikke kan beskrive bryllupsnatten. Jamen, hun har vel heller ikke ord for det. Nej, hun anede simpelthen ikke, hvad der foregik. Nu skulle du med herind. Det er simpelthen, det er så de små hår, de rejser sig, den måde, hun formår at beskrive
at man egentlig har holdt et samfunds unge på en løgn, fordi man simpelthen ikke overhovedet fortæller dem, hvad der er op og ned på nogen ting. Altså, folk kunne tro helt op i ungdomsårene, at man kunne have flere forældre, for eksempel, fordi de ikke vidste, at der var en æggestok. Og, altså, og det er sådan noget, hun faktisk går ind og beskriver i sine bøger, at der er æggestok, altså litterært, ikke sådan forklarende, men sådan, du ved, så hvis man nu har siddet i 1902 og læst det som ung pige, så hvad er det for noget? Altså, så har det været helt vildt for en. Og det er sådan noget, vi godt kan grine lidt af nu, hvor vi er vældig oplyste, men følelserne bag det, tror jeg egentlig ikke, vi måske altid er meget bedre til at tale om. Altså blev født i Randers? Ja, og her bor hun indtil hun er 16. Mm. Så kommer hun i huset, eller rettere sagt, hun bliver faktisk huslærer. Det siger også, det er helt vildt, at man som 16-årig kan blive huslærer. Prøv lige at tænke på, hvor dårligt uddannede de andre må have været, når hun kan komme ud og blive det. Og det er på Læsø, hos en konsulfamilie. Og de bliver mega begejstret for hende. Altså, og det er et helt taget noget, hun oplever rigtig tit i løbet af sit liv. Hun må have været uhyre speciel. Hun blev rykket 2 klasser frem i skolen, fordi hun var så begavet. Men det var jo ikke nemt apropos pubertet og sådan noget. Ja. Så hun har helt klart været meget fremme i skolen. Og her kommer hun så til det her hjem ved familien Axelsens på Læsø, hvor hun skal være lærer for deres lille datter. Det bliver beskrevet, at hun er faktisk ikke nogen speciel god lærer, eller også så var Elisabeth, barnet som hun hed, meget dovent. Det kan man ikke rigtig finde ud af. Men familien som sådan var meget glad for hende. Og faren i familien finder ud af, hold op, hvor kan du skrive? Og det er faktisk hende, der opildner hende til. Når nu kommer tilbage til Randers, så begynder at skrive nogle artikler til Randers Amtsavis, fordi det tjente han faktisk selv penge på. På det tidspunkt var der jo ikke journalister i samme omfang. Så hvis folk var gode skribenter, så kunne de godt få antaget artikler i aviserne. Og det var han den første, der ansporede hende til, hvilket hun hele sit liv kom til at leve af, for hun er nemlig ikke kun forfatter sådan til romaner og noveller og teaterstykker. Hun er i den grad også journalistisk forfatter og skriver til både Politikken og Københavnerposten, men også til mange internationale magasiner, korrespondent i USA og sådan noget. Så hun, det journalistiske, det får hun tag om allerede der i 16-årsalderen. Så kommer hun tilbage til området her omkring Randers og arbejder ude på noget, der hedder Overgård Gods. Og det har åbenbart været en forfærdelig tid. Hun har arbejdet der i 2 år uden at få løn overhovedet. Man fik kun kost og logi. Og derfor beskriver hun, at hun lærte, hvad ondskab er. Altså der var åbenbart så meget fornedrelse og så meget ondskab og så meget menneskelig nedgørelse, at det var frygteligt at være der, men hun har kunne trække rigtig meget på den der ondskab i sit forfatterskab senere hen. Hun kommer så tilbage til Randers og er 19. Og vil bare så frygtelig gerne til hovedstaden, fordi hun har hørt om, at der vil man kunne være i fred og være, netop være speciel, hvor det kan man ikke i en lille provinsby på samme måde. Og så det er hendes store drøm, og hvordan kommer hun lige enlig kvinde til København? Den er ikke nem, men hun gør noget rigtig smart, fordi hun spiller sindssygt godt klaver, og det har hun gjort lige siden barndommen. Så hun fortæller hendes mor og far, at hvis hun nu kan komme over til Victor Bendix, som var en meget stor pianist, og tage et 3-måneders kursus i København hos ham, så kan hun jo komme tilbage til Randers bagefter og blive klaverlærerinde. Og den køber forældrene. Ja. Så hun får lov til at komme over til Victor Bendix og hans kone og bo hos dem, og så tage det her klaverlærerkursus. Der sker nøjagtigt det samme som ved familien Axelsen på Læsø. Ja. De bliver helt vilde med hende. Og de åbner deres bibliotek for hende, og de danner den her unge pige her. Og så ikke mindst, så tager de hende med ind i det, der sådan er et celebert kunstnerisk miljø i København, som de kommer i. Så lige pludselig kommer hun ind og ser litterater og skuespillere og alt sådan noget. Hun bliver selvfølgelig helt slået tilbage. Og det er der, hun forelsker sig i Sophus Michaelis. Der er navnet. Hun hed jo egentlig Katharina Maria Bæk Brøndum. Så det er bare for nemheds skyld, vi hele tiden har kaldt hende Karin Michaelis. Men hun bliver stormende forelsket i Sophus Michaelis, som er nogle år ældre end hende. Han er 28, og han er magister i 3 sprog, og han har allerede udgivet et par bøger og sådan noget.